Hvor er du henne? For helvede, jeg vil knippe dig. Det skal være hårdt og sådan her. Doggy style. Det er jeg bedst til. Ja, det skal jeg altså nok, men du skal bare slappe lidt af. Du skal have dildoen. Sæt dem i orden. Put dem i kasser. Og sæt dem klar til jeg kommer. Næste gang. Og de skal være klar til brug. Nyvasket og det hele. For helvede. Ja. Giv mig nu en chance for at slappe af. Nej, for helvede, du skal bare se at komme i gang med p-stiv. Jamen, jeg har menstruation. Helt ærligt, mit bind løber, og min tampon er våd. Helt ærligt, tag lige lidt hensyn her. I går. Jeg er en pige. Ja, men så bliver det meget mere dejligt. Ja, din fucking player, altså. Spil den dog af til din mor. Jeg får liderlige tanker her. Vi er nogle fucking nisser, der kan lide at spille den af til fisse. Ej, nu skal du altså slappe af med... Du skal skrue ned for de piller. Ej, du skal ikke bestemme, hvad jeg siger. Jo, det skal jeg. Nu skal du lige slappe af. Ej, helt ærligt, kan du høre noget? Jeg vil spille i den mere Ramachan og Jubang i den. Ud med nissefisse, ind med nissesæde. Jeg vil gerne have den ud over min kæp. Jeg vil have gang i den, sang i den, mere sluger slang og bang i